Denne uge, formand for Alternativet, Uffe Elbæk, er gæst hos os. Vi skal spille valgjeopardy. Uffe, du har fået en klokke. Står du deroppe foran dig? Ja, ja. Kan du lige prøve? Ja, jeg kan godt lige prøve. Perfekt. Yes, sir. Men, Uffe, jeg tror bare, vi kaster os ud i det. Ja, gør vi ikke det? Jo. Og skal jeg så sige, hvad du skal trække, eller hvad? Ja, så siger du valgjeopardy til hovedet. Ja, så tager jeg 500. Oh, nå. Af en mand, der sådan kom lidt tøvende ud af startboksen, ja. Så. Hvad? Stemmespil, står der. Åh, klokken. Nå, okay, stemmespil. Okay, ja. Jeg starter da på 400. Det perfekte Danmark. Hvad? Åh, oh, klokken. 3, selvfølgelig. Til 300. Ja, 300. Mimer. Hvad? Skal jeg sige det igen? Nej. Tak. 200. Dato for Folketingsvalget. 2015. Hvad? Uffe. Altså, jeg nu har du næste gang, så skal du huske det sidste. Ja, jeg ved det godt. Okay. Spærregrænsen. Hvad er 2%? Ej, Uffe, ikke alle gange. Nej. Jeg ved godt, det er fuldstændig. Må jeg godt danse den der tur rundt? Jo. Altså, fordi, og så går jeg...